Du har jo arbejdet 18 år hos TV2 Øst, og nu er du her i Region Hovedstaden. Er det et fremskridt eller et tilbageskridt? Jeg synes, det er et fremskridt, fordi det har givet mig en hel masse nye udfordringer, synes jeg. Og i bund og grund, når jeg kigger tilbage, så synes jeg faktisk, det her det er meget mere tilfredsstillende. Fordi jeg laver historier med mennesker. Jamen det har du da altid gjort. Politikere og handelsfolk og alt muligt. Jamen det synes jeg også, det var spændende dengang, men altså, jeg kan fortælle dig en lille sjov ting. Jeg var ude og lave noget på et demenscenter med yngre demente og folk, der ikke var så langt fremskreden i sygdommen endnu, anden at de godt kunne være med i, hvad der foregik. Og da jeg havde gået det et par timer, så kom de hen og sagde til mig, alle sammen gav mig hånden og sagde, hvor er det godt, at du laver noget om vores sygdom. Det har altid været et tabu. Vi er så glade for, at der kommer noget fokus på det nu. Og der gik det lige pludselig op for mig, at det har jo virkelig betydning for nogle mennesker. Rent kontant, det som jeg laver her. De film, som jeg så refererer til her, det er noget, der hedder Grib om livet, som Region Hovedstaden laver. Det er så noget med patienter, der har en eller anden kronisk sygdom, som fortæller til andre patienter, der er nydiagnostiseret, hvordan de lever med den sygdom. Så det er patienter, der giver noget til andre patienter. Og det har jo betydning for dem. Det andet, det havde ren og skær betydning for mig, synes jeg. Det sagde til mig, at det er noget tilfredsstillende, du laver her. Og når disse patienter fortæller om deres liv med sygdommen, er det så ikke ofte en trist historie? Det er jo altid trist at have en eller anden sygdom, især når det er en kronisk sygdom. Men de mennesker, som jeg har været ude at lave interview med, der er næsten altid et eller andet positivt i det. Uanset hvor hårdt det er med den sygdom, så finder vi altid et eller andet positivt, fordi de er her og har fundet nogle måder, hvordan de kan leve videre med deres sygdom. Og det er jo meget livsbekræftende. Du har jo selv været journalist hele dit liv, og du har ikke stået bag kameraet før for nogle år siden. Hvordan har du oplevet det? Det var simpelthen en helt ny verden, der åbnede sig for mig. Efter at have været sådan en journalist, der tog ud med fotografen før i tiden, så selv få lov til at lave hele arbejdet, jamen jeg fik et helt nyt liv for ærerne, fordi det blev nyt og spændende for mig simpelthen. Og det er jo det, der holder en mand i min alder op stadigvæk. Jeg synes stadigvæk, det er så sjovt og spændende, og masser af udfordringer hver dag. Og spændingen er, om videoen overhovedet duer, for du er jo ikke vant til kameraer. Nej, det var selvfølgelig de udfordringer, jeg havde til at begynde med. Nu har jeg efterhånden lavet så mange ting, så det ved jeg da for det meste, at det gør. Ellers sørger jeg for at dække mig ind, sådan så der er noget at tage af. Men det er da rigtigt nok de første par gange, der var man da lidt spændt på, om det overhovedet duede.